Ja. Man tager! Nu er den helt viklet ind hernede, Vagn. Du er nødt til at fortælle det, for det blev lagt ud på YouTube, det der. Hvad er der sket? Skal jeg selv Og vi ser lige de professionelle lystfiskere aflive en fisk. Det er dit net, Ja, vi har prøvet på at redde Pers net. Nå, jamen det kan betales. Det koster kun 400 for et nyt vagn. Man tager så fisken. Og nemme ikke grines, lille fisk. Er han så død nu? Det gør du bare ikke. Og så lad det net være i fred. Prøv at se, nu græder han, og det er rødt. Nej, det er en kobler. Det er røde tårer. Så vender man det. Og så var egentlig et så. Du skal stramme snøren. Ja, det er også det, ja. Du kan godt holde op med det film. Var det nummer 4, Vagn? Det var nummer 4, ja. Skal du have hjælp, Vagn? Nej, jeg fik da krog ud. Fik du Hallo, krog prøv ud? lige at se. Jamen for hulen da. Hvad skete der lige for det? Jamen, jeg ved ikke, hvad der skete. Han er ved at være... Han er ved at være prof nu. Lidt profi, da. Det hjælper jo flere. Og nu tager han fingrene, som den erfarne lystfisker gør. Prøv at se fra, han er glemt en klud. Han er heller ikke nogen gokkepind. Ja, den er fin. Ned til alle de andre. Ja. Jo, men med de der kaliber, der kommer op der. Giver vi fisk med. Nå, Der er jo stadigvæk en halv